Sisse, jeg skal lige høre, hvad er det for noget garn, du står med der og lægger på plads? Det er en meget, meget lækker bomuld, Ja, som er helt blød med meget lang fiber. ja. Dejligt blød en. Det er også helt vildt så lækre farver, der er det her, er synes jeg. nogle gode farver, de har fået lavet den i. Ja. Hvad det hedder, er der noget af det her garn, som er noget specielt? Altså det der sojagarn for eksempel? Det har jeg faktisk ikke engang liggende herude. Nå, okay. Men det der, det er for eksempel ham. Okay, Ja. Og det der ligger hernede for eksempel mælkefiber. okay. Ja, det har man jo ikke lige troet. Nej. Strikke af. Jeg skal lige høre, du talte også om på et tidspunkt, der sagde du noget om nogle huer, som du rigtig godt kunne lide at lave. Har du nogen, du eventuelt kunne vise mig her på videoen? De 2 nye, jeg lige har lavet nu her. Til Ja. den her vinter. Ja, Det er sådan den nyeste skud på stammen. ja, og det er nogen, du selv har lavet modellen Ja, til. det er nogle, jeg selv har designet og lavet Ja, modeller til. ja, Og den her kan jeg også vældig godt lide. ja, Det er sådan dem, jeg selv synes bedst om lige i øjeblikket. ja. Har du, noget andet, altså nogle bluser eller noget, du også lige har lavet, du eventuelt kunne vise? Jeg har lige lavet den zigzag-trøje, der hænger herhenne. Som jeg faktisk også er ret glad for. Ja, Fordi jeg synes, den er skæg i faconen. ja, Også en af de ting, som har været rigtig sjov i processen, mens jeg lavede den. ja, og den har du selv designet, og du har selv altså konstrueret den og idéudviklet den? Ja. Tegnet og fortalt. Ja, tegnet og fint. Tak skal du have.